rejser sig i kirken. Mary Donaldson på vej op ad kirkegulvet, de 60 meter op til en meget lykkelig kronprins. Og når Mary Donaldson træder ud i buen, vil drengekoret bryde i sang. Biskop Erik Normann Svendsen. Parret går til alters. De 4 trin op til biskoppen. Så tilspørger jeg dig, Frederik, André, Henrik, Christian. Vil du have Mary Elizabeth Donaldson, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Mary Elizabeth Donaldson. Vil du have Frederik, André, Henrik, Christian, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad? Ja. Så giv hinanden hånd derpå. Eftersom I forud har lovet hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og har givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer at være ægtefolk, både for Gud og mennesker, i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Giv hinanden disse ringe som tegn på jeres ægteskab. Lad os alle bede. Almægtige Gud, som skabte mand og kvinde til at leve sammen i ægteskab og velsignede dem,
Vi beder dig, velsign denne brud og brudgom. Lad dem altid leve af din nåde og i indbyrdes kærlighed. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med jer. Amen. Og brudeskamlerne fjernes. Brudepigerne gør klar til at hjælpe Mary Donaldson. Om et øjeblik forlader brudeparret Københavns Domkirke. Og det gør brudeparret til Charles-Marie Widor, Toccata af 5. Orgelsymfoni. Og det er et stykke, der blev brugt efter prins Henriks ønske ved hans bryllup med tronfølger Margrethe i 1967. Og dengang er det her orgelstykket været brugt. Og her ser vi brudebuketten for første gang tæt på. Og her går kronprins Frederik med sin kronprinsesse ud af Københavns Domkirke. Og festligt går det afsted op igennem Nørregade, og det tempo, man rider i, Allan Wennicke. Ja, man rider i trav, indtil vi når op til Nørre Voldgade. Og når vi når til Nørre Voldgade, så skulle vi gerne have sat hele eskorten på én gang. Jeg sagde trav, jeg mener skridt indledningsvis, og når vi når til Nørre Voldgade, skulle vi gerne have hele eskorten på én gang i trav. Og som de måske kan høre, har vi fået en ny stemme i studiet. En ekspert på feltet, en mand, som til daglig befinder sig blandt garderhusarerne på Antvorskov Kaserne, Allan Wennicke, som vil være med til at tale på Fredensborg. Og her kommer Danmarks kronprinspar, kronprinsesse Mary, kronprins Frederik, og vinker til folket. Og hvilket menneskehav. Hører færgerne. Men udover færgerne, så hører vi jo kanonsaluten fra batteriet på Sixtus, og batteriet Sixtus ude på Holmen, der afgiver 21 skud som jubelsalut for at annoncere